DR's arkiver er fyldt med historier og minder fra danskernes december. Hver dag op til jul støver vi et af klippene af og lægger det i båndmaskinen. Goddag og velkommen til dagens klip fra TV-avisens arkiver. Julen er en våd tid, også selvom det hverken regner eller sner. Det er jo bedst at lade være med at drikke alt for meget, men hvis man ikke kan lade være, så skal man i hvert fald lade bilen stå. Se, denne snaps drikker jeg med god samvittighed, for jeg er til julefrokost, og jeg træffede en beslutning i forvejen, som de også bør gøre, snapsen eller bilen, og jeg har altså valgt snapsen. Er I klar over, at mellem 7.000 og 8.000 mennesker sidste år blev anklaget og straffet for at have kørt i spiritus påvirket tilstand, og cirka 10% af færdselsulykkerne har som medvirkende årsag snaps eller en anden alkoholdrik. Og en medvirkende årsag kan man da i hvert fald sørge for, når det er spiritus, ikke kan optræde i billedet. Altså julefrokost, nytårsfrokost, bilen eller snapsen, drik, hvis de vil det. Men vil de det, så lad bilen stå. Og så skal vi se, hvem det er, vi har på besøg som dagens hemmelige gæst. Hej. Hej, Anders Stegger. Hej. Folk i 70'erne lyder jo fulde, uanset om altså, de er det eller ej. Altså, man ved ikke rigtigt om ham, da han er fuld, vel? Altså, nej. Det er som om den måde, man talte på dengang, det lød som om, man var en lille smule beruset noget af tiden. Ja. Og det tænker jeg meget over. Det synes jeg er meget, meget mærkeligt. Det virker ikke at sige til folk, at de skal lade være med at drikke. De bliver ved med at gøre det. Altså, lige meget hvor menneskeheden har eksisteret, så har de altid fundet en eller anden måde at lave op alkohol på. Mexikanerne, så finder de en eller anden kaktus. De har ikke noget, så laver de alkohol ud af en kaktus. Du er nødt til lige at... Flipperen skal ind. Nå, okay. Pulloveren der. Tak. Vælger du bil, eller vælger du snaps? Jeg vælger snaps. Altid snaps. Kører heller ikke bil, rigtigt. Okay. Altså, jeg har kørekort, men... Jeg er fra Jylland, men, men jeg... Nu laver du morgenradio, der skal man jo meget tidligt op, så tager du ikke bilen på arbejde? Nej, gør jeg ikke. Jeg tager en taxa. Du tager en taxa? Ja. Faktisk, alkohol gør ikke noget ved min stemme. Det er det sidste, der forsvinder. Der er rigtig mange, der snøler, så snart jeg har fået en lille smule at drikke. Jeg lyder fuldstændig, altså hamrende ædru, selvom jeg sejler totalt. Tusind tak, Anders, fordi du kom. Det er så let. Og vi er tilbage igen i morgen med endnu et klip fra... TV-avisens arkiver. Og god jul. Tak. Så er det sådan lidt til lige at få den her dernede i. Nå, tak.